forebygge smitte mod ny coronavirus kaldet covid-19. Den nye coronavirus spreder sig typisk på steder med mange mennesker, blandt andet via håndtryk og små dråber fra hoste og nys. Beskyt dig selv og andre med disse gode råd. Vask dine hænder tit og brug håndsprit. Host eller nys i et lommetørklæde eller i dit ærme, ikke i dine hænder. Undgå at spytte, det kan være en smittekilde for andre. Undgå håndtryk, kindkys og kram og begræns den fysiske kontakt. Vær opmærksom på rengøring både hjemme og på arbejdspladsen. Undgå at være steder med tæt kontakt til mange mennesker.